Det værste ved at have epilepsi er, at jeg får anfald, og at jeg får det rigtig skidt, når jeg får anfald. Hej, jeg hedder Liv Sofia. Jeg er 11 år gammel, og jeg har epilepsi. Liva fik sin epilepsi, da hun var helt lille. Hun har haft rigtig mange feberkramper, og hun har fået en fokal epilepsi, som desværre her det sidste års tid har udviklet sig til, at vi ikke længere kan kontrollere det medicinsk. Jeg får ondt i maven. Og jeg får det dårligt. Og får meget høj puls. Lige nu fylder Livas epilepsi rigtig meget, fordi Liva har enormt mange anfald. Og det gør, at på hendes gode dage kan vi gøre mange ting, og på de dårlige dage, der kan vi faktisk ingenting. Hun går hjem fra skole hver dag kl. 12. Jeg går glip af nogle flere skoletimer, så at jeg ikke får lige så meget viden om det, vi skal vide over i skolen. Det synes jeg heller ikke er så rart. Vi er medlem af Epilepsiforeningen, fordi vi har et barn med epilepsi, og vi kan deltage i rigtig mange arrangementer, som er godt både for os forældre, men også for Liva, hvor hun møder ligesindede børn og unge med epilepsi. Derudover så har vi fået rigtig god vejledning af socialrådgiverne i Epilepsiforeningen, da jeg for eksempel skulle gå på tabt arbejdsfortjeneste. Vi har også fået vejledning af sygeplejerskerne, dengang Liva var lille, omkring hvad det ville sige at have epilepsi, hvis der var nogle ting, vi var i tvivl om. Som familie gør Epilepsiforeningen en forskel for os, fordi at de bidrager til forskning og viden omkring epilepsi. Der er stadigvæk mange, der tror, at epilepsi kun er kramper. Epilepsi er meget andet end kramper, og det er Epilepsiforeningen med til at udbrede. Jeg er rigtig heldig, fordi at jeg har en epilepsi, der kan opereres væk, og nu går jeg og venter på en operationsdato. Og så håber jeg, at jeg bliver rask. Jeg vil klart anbefale andre at blive medlem af Epilepsiforeningen, fordi det er super vigtigt, at vi støtter op om den her sygdom, og vi spreder budskabet ud. Jo flere medlemmer vi er i Epilepsiforeningen, uanset om man har epilepsi eller ej, jo mere fokus og jo mere støtte kan der komme til de patienter og pårørende, der er ramt af epilepsi.